er vi i gang med at lave vlog igen, og nu skal jeg nok være dygtig til at poste hver eneste dag. Så du ikke bliver ked af det, så du ikke tænker... I går var jeg nede på Murphys og lavede faktisk en ret fed video. Kan jeg ikke lige stille det her? Jo, det kunne jeg godt. Ej, jeg var nede på Murphys og lavede faktisk en ret fed video til noget, som jeg har gået og tænkt på længe. Det er nemlig sådan, at jeg kunne godt tænke mig at lave en form for dokumentar omkring mit eget liv. Altså omkring, hvordan det hele har været, og hvordan det... Ja, jeg gider altså ikke stoppe noget i håret i dag, fordi... Sådan. Nej, om hvordan det hele har været, altså hvordan mit foreløbige liv... Hold da kæft, nogle store grossenollekopper, prøv lige her. Hej, pip. Jeg kunne godt tænke mig at lave noget, der var en lille bitte smule mere seriøst, end det jeg har lavet indtil videre. Noget, der ramte mig hårdt, men jeg tænkte... Før jeg vil lave sådan et, hvor det bare er helt igennem seriøst, så vil jeg lige lægge noget sjovt ud. Fordi, ja, for at se, om det kunne lade sig gøre. Og det gjorde jeg så i går. Og jeg kom til at lægge den offentligt ud. Og det var ikke helt med vilje. I går i hvert fald, fordi den er ikke helt færdig. Jeg skal lige have redigeret det sidste på den. Men når du hører det her, så burde den jo være sendt afsted endeligt. Eller hvad? Det er lidt i tvivl om. Nå, tiden løber. Jeg skal møde på radioen, men så kommer jeg for sent, og det må man ikke. Så er det tiden til vlog fra arbejde. Arbejde? Det er skidesvært at lave vlog, og det er fandme, jeg har skyld i to hoveder, der sidder der. Fordi jeg kan aldrig komme til at lave vlog, fordi jeg altid forstyrrer. Mhm. Prøv at lade være med at forstyrre mig. Helt vildt. Vi spiser da kage. Ja, det er fandme god. Jeg har lige fået en æblekage også. Det måtte jeg ellers ikke. Nå, det der sker her i morges, efter jeg lavede det klip, du lige har set, kørte jeg jo, som jeg plejer, til radioen af Majbyvej. Og lige pludselig, ud i det blå, det der sker, da jeg lige er kommet hjemmefra, det er, at jeg kommer kørende af Majbyvej og prøver på at ligesom at passe mig selv og hygge mig. Og så høj solskin, der er jo åbne vidder der, og lige pludselig så står der en mand midt ude på vejen og vinker mig sådan ind til siden. Det er politi! Givelse fra politiet. Samlet bøde udgør 1500 fucking kroner. Og et klip. Det er første gang nogensinde, at jeg har fået en bøde. Hej, hej, Jørgen. Så jeg er sådan lidt... Altså, jeg skammer mig selvfølgelig lidt over at køre for stærkt. Det er klart. Og jeg synes også, at det er for dårligt af mig, at jeg er kommet til at køre 100, hvor man må køre 70. Jeg er selvfølgelig også træt af, at jeg nu skal betale 1500 kroner. Du ved, for ingenting. Det er faktisk noget af det, jeg er mest træt af. Det er mange penge. Hvem kan du takke? Hvad? Hvem kan du takke? Nej, ja, som Stefan siger, hvem kan jeg takke? Det er jo selvfølgelig rigtigt mig selv. Det er jo min egen skyld. Men stadigvæk. Så er jeg taget i dyreskoven nu. Fordi jeg må simpelthen abstrahere, for jeg har fået alle de der bøder der. Så nu har jeg taget med kamera under armen, og så vil jeg tage nogle billeder. Og dagens vlog er sponsoreret af Canon. Simply the best digital camera overhovedet. Det er beta Aeon. Nej, den sidder og spiser. Hvor hyggeligt. Det er beta Aeon. Aeon DD. Jeg kan ikke holde stille her. Oh.
Tak fordi du så det her afsnit af min vlog. Husk, at du kan finde mange flere informationer om mig på min hjemmeside, christianrastrup.dk. Til vi ses igen, så må du holde dig lækker.